mellem de to bøsser, ikke? Der står på gaderne, så... Jamen, det er også ham, drenge. Han sidder sådan i en rallesten. Så kommer der en præst forbi, ikke? Så siger han... Ja, den er ondt. Og så ham der drenge, han sidder under nede, så siger præsten... Du ved godt, man bliver bindet, bliver det der, ikke? Så siger drenge, åh, så lad mig være, lige blive ved til at få briller. Ved I, hvorfor alle tosseanstalter er onde? Ja, fordi de ikke er firkantet. Ja, fordi de skal pisse i hjørnet. Så han ikke kan finde den båd ordentligt. Ja, det er også ham, Henrik. Ja, men det er med mig noget lort. Hun er mest lille pynt. Kan du ikke finde en båd? Nej, mand. Er nu op, Svend. Er han da værre, mand? Er han værre? Kom vi op. En lille forbandet jødehandler. Hvad er du dum, du er? Det må ikke tage så meget, men det skal være til... Hold din kæft, jeg er skide sur. Det skal da være til os alle sammen, mand. Vi har højst mad til 4 dage. Ja, hvad rager det også, mand? Ja, hvad rager det dig, mand? Du kan æde det hele på en dag, ikke? Så er der ikke noget til i resten af dagene. Jamen, hør lige en gang, ved jeg gør faktisk ikke noget, det går op, vel? I kan da læse i en værbog om børn, der havner alene på en ø. De kan jo altid finde mad nok. Det kan vi da også. Altså, jeg mener, vi kan da bare lave spyd og pile og bue og sådan noget. Og fange dyr og sådan noget. Ja, vi kan også lægge en fiskelin ud. Ja, og prøve at smøre og fælde og sådan noget. Så vil vi fange vækker. Det er, når der er masser af kød på. Så vi bare fandt nogle sandere. Vi kan også fange tiger og løver. Det er sgu ikke en sydårsø, vi har kommet på. Det er en evnesvag ø i Danmark. Lad os så få noget mere mad heroppe. Ja, ja. Tag roligt. Ja, det er sagt. Vi skal til at lave, mand. Vi får sgu ikke noget af det. Nej. Det er også alt det derovre.
Så kan vi tage dit tæppe lægge under, og så kan vi tage mit tæppe lægge over os. Det kan vi da godt. Kan I ikke også smide underbukserne? Kan vi godt. Jeg får det så mærkeligt. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Din pik er stil. Det er ikke mere stil end din. Jeg kan bedst lide Martin. Hvorfor det? Spurgt bare. Hvem kan du da bedst lide? Jeg kan bedst lide Jens. Jens, den hårde banan. Jeg tror slet ikke, han er så hård, når det kommer til stedet. Ja, det vil jeg nu ikke sige. Han er så mange. Jeg tror bare, han skal vise sig. Det kan godt være. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at lære at kende ham sådan rigtigt. Jeg tror, han er en skide sofa. Thank you.
Brændnældssuppe. Fy ja. For fanden. Det smager udmærket. Lad os prøve at finde mig, og så går vi ned og fisker. Ja. Hvorfor har jeg tænkt, at jeg lige pludselig begynder at lave brændnældssuppe? Fordi der er enormt meget næring i. De små rundt i maven, de skider i bukserne. Vi vil også ikke gøre et eller andet. De er hjemme om natten. Hvad er det, vi skal gøre? Ja, da jeg ved sgu da ikke, hvad vi skal gøre. Jeg kan sgu da ikke gøre for, at de er hjemme ved og ondt i maven. Altså, jeg kan sgu da ikke bare gå ned på stranden og sige til en båd, her er vi, kommer hen, altså hvad? Det er heller ikke sådan lidt, vel? Ålene, de går ikke længere ud. Så lægger vi den her. Okay. Hvordan? Ej, har I set Ivan? Det lyder han dog. Tror du, du fanger noget? Det gør jeg da det. Må da være tårligt. Hvad var du fanget? Jeg vil ikke have fanget ålene. Det lyder han ikke har dog. Det er fordi, du ikke kan. Jeg tror, at han er vand. Skal lige hovederne af dem, ikke? Det er helt i lån. Det er
af med bispedømmen, hvor fanden hedder nu. Lider de ikke? Nej, jeg holder den, så kan du skære hovedet af den. Okay, så tager den her af. Må fanden lige træde den. Må da fanden holde fast. Ah. Det er fast, Brille. Hvad er det her? Det er længe. Lækkert. Henrik, kan du ikke lige stikke mig den tallerken der? Der er ikke nogen at spise af. Jo, jeg skal lige tage den færdig. Hvad er det? Her. Hvad sagde du? Lov. Åh, kom nu, mand. Den er da udmærket. Jeg er da heller ikke så meget for det. Men vi bliver nødt til at spise det, der er. Nej, jeg ikke kan lide det. Ja, det er jo ikke nogen restaurant, mand. Jamen, du ved, jeg vil da hellere have det, jeg får det hjemme. Det kan vi da ikke tage sig, hvis du ikke vil have det. Det vi spiser, ikke, så må du lade være. Det er rimelig varmt. Det kan altså ikke. Kom nu. Nej, jeg vil ikke. Men det vil du også selv om. Det er sgu bedre end ingenting. Det er sådan lidt fæske. Det smager meget godt, det der med græs i, hva? Det er lidt fælt i begyndelsen. Jamen, det er noget med minder sig til, men jeg synes ikke, det smager godt. Mm-hmm. Jeg synes, det er sødt. Ja, det synes jeg også. Det er noget med minder sig til, så går det nok. Det er da bedre end ingenting. Ja. Mm. Slet ikke så slemt. Nej, ja, det er meget stærkt. Nu ser vi mus. Godt, hvis jeg heller ikke var mus. Er der nogen, der har set Svend? Nej. Nej. Han har sikkert taget tog. Tito. Nej, vi så ham i morges. Det er egentlig også meget lækkert at bo i teltet, når man sådan har vendet sig til det. Det er enormt lækkert. Det skal ikke noget blæse. De små til bare smadret gerne hjem. Jeg har aldrig hårdt. Vi kan tage flyveren. Der er altid jumbo i den overbarn. Har I set Svend? Svend? Nej. Hvorfor har jeg set Svend? Jeg tror ikke, jeg har det dernede. Må vi ikke få lov at være med? Nej, Gumbo og jeg. Det bliver altid sådan noget lort, når vi skal have tøser med til at lave det her. Ja, det er rigtigt. Og den skal nok blive god solid, bare vi bygger den på den rigtige måde. Ja, for helvede. Nå, han kan se ud med det hug, det er. Vi går selv op, byg den op, I gør. Kom, vi går op og laver den op. Ved I hvad, jeg går altså lige ned og skider, ikke? Hvad satan sidder du og laver, Bjørn? Skider, hvad tror du ellers? Det er enormt ulækkert, at alle de steder skider alle mulige steder, der. Mm-hmm. Jeg har kigget over efter. Lejren. Smadrede tallerkener. Tomme konservesdåser. Det er fandme ulækkert. Kan jeg da for fanden ikke forstå, at det ikke går det her? Prøv engang at kigge på lejrepladsen. Lort langt oppe ned af teltene. Det går sgu ikke. Vi må finde et andet sted, hvor vi kan sådan, ligesom have et fast sted, hvor vi skal skide og pisse. Fordi hvis vi skal være ret lang tid mere, så drukner vi sgu i vores eget lort. Vi må også finde nogle faste nogen til at hugge brænder og gøre rent på pladsen og vaske de få tallerkener, vi har tilbage. Nogen, der skal lave mad og... Lave mad? Det er mig og Tine, der laver mad hver evig eneste dag. I andre kunne sørge, at man godt snart sidde til at holde i det. Jeg synes jo også godt, vi kunne tage og finde nogle nye nogen til. Det synes jeg. Hey, hold nu lige kæft derovre, ikke? Prøv engang at høre efter. Det går sgu ikke det her. Vi bliver nødt til at komme hjem på en eller anden måde. Altså, da mig og han gik ned på stranden, ikke? Der så vi en båd. Og da vi prøvede at vinke til dem og alt muligt for at fange den opmærksomhed. De vinkede sgu bare tilbage, som om det var for sjovt, vi vinkede til dem. Vi bliver sgu nødt til at fange deres opmærksomhed på en eller anden måde. Ved at lade kom med min kniv! Ja. Ja.